Jeg er Kalman 812, og så er det vist endelig blevet tid til at komme videre med min 3000 subs konkurrence. Og jeg har Craftercat og Olga med mig på Skype. Hej. Goddag. Goddag. Og jeg fik jo 73 pixelart billeder. Hvis jeg sagde det forkert, så må jeg undskylde. Jeg mener det er 73, det går, at det er 77. Det var lige der omkring i hvert fald. Og vi har lige siddet og valgte. Hvad hedder det? Valgt. Vi har lige siddet og valgt. 10 af de bedste bud ud. Og det er dem, jeg har vist her på mit skrivebord lige nu. Og derefter bliver det jeres tur til at gå ind på Facebook. Der kan man stemme om, hvilken af de her 10, man synes skal vinde. Og så er det selvfølgelig vinderen af den afstemning der, der løber med æren og den her t-shirt, jeg har sat på højkant. Er det ikke sådan, at de selv vælger, hvad det er det. Så de kan strengt taget godt vælge noget andet end en t-shirt. Men det er i hvert fald et eller andet inden for min shop, et stykke, et eller andet. Og vi vil gerne lige forklare lidt om, hvorfor vi har valgt de her 10, som er valgt ud. Jeg har fået en masse pixelart, jeg er meget forskellig kvalitet, og der er nogle rigtig store, flotte imellem, noget vildt fancy noget. Og der er også både noget uoriginalt og noget originalt. Og på den måde mener han, at noget af det kan ligne et billede, man har taget fra nettet, og man så har sat ind i et program, som har fået det til at blive lavet til en pixel art i Minecraft. Ja. Og hvis vi kan se det 100%, så er vi diskvalificeret personen med det samme. Der er i hvert fald nogle af dem, som ligner, at man bare har taget det her billede og kopieret ind i et eller andet program, og så har man også bare lige pastet det ind i en verden, og så sendt det til mig. Og det var ikke meningen. Præcis. Hvis man ikke har det, så er der mange, der også bare har lavet et eller andet på forhånd og tilført en eller anden lille feature. Lige præcis. Der er mange, hvor man umiddelbart kan se, at de har ikke bygget det til konkurrencen her, men bare har bygget et eller andet. Og det er jo, ved jeg godt, det er jo, altså strengt taget var det jo også meget åben konkurrence. Det er jo heller ikke noget, man ikke har måttet gøre, at man har måttet vise noget, man har bygget tidligere. Men jeg vil i hvert fald gerne have lov til at give dem point, som har været kreative og som har vist, at de er en lille smule dedikeret til lige den her konkurrence. Yes. Så det er dem, vi har valgt herude, men kan vi lige kigge lidt på dem? Vi tager lige en for en her, bare lige så I ved, hvorfor vi synes, vi har valgt dem, som vi har valgt. Den første, det er ham her, ABC, eller hende, og det var ABC Minecraft 123, som har lavet sådan et Facebook-ikon med mit skin, der hænger ud over. Og vi må jo nok sige, at det faktisk er meget originalt lavet, det der skin. Lige præcis. På mange måder. Også at hans øjne er så kæmpe store. Altså, det er hjemmelavet det her, og det er det, der egentlig er pointen. Fordi du kan sagtens finde en rigtig mange, for eksempel bare Facebook-ikoner. Du kan sagtens finde en masse Facebook-ikoner derude, og du kan se helt præcis, hvordan du kan lave det bedste af dem, som er virkelig flot og lækkert og ligner Facebook-ikonet 100%. Men det her Facebook-ikon, det virker som om, at personen her har siddet og kigget på Facebook-ikonet, og så bygget det derefter. Og det giver altså en del point i min bog. Ja. Og på samme måde også skinnet, kan man sige. Mm. Det er heller ikke bare taget som et standard skin, men det er en, der har prøvet at lave noget, der ligner mit skin. Plus at han faktisk ser lidt sød ud på det. Lige præcis. Det er meget fedt. God idé. Den næste, det er så Andy99 Soto, broren. Og det er sådan et skin af mig, hvor der står Is a Hero og et Supermans tegn. Og så er der en lille hvid blok. Det tror jeg bare er en fejl. Jamen igen, det er noget, der er bygget til formålet her umiddelbart. Selvfølgelig kan det godt være, at han har haft stående Is a Hero i forvejen, og Supermans pixelarten et eller andet sted, og så bare har bygget mit skin. Men det virker ikke helt sådan. Og igen virker det også som om, at man har taget og sagt, hvordan ser mit skin ud, og så bare prøvet at bygge noget, der minder om det. Ja, det er egentlig fint. Præcis. Jeg synes i hvert fald, det er rigtig godt lavet. Så har vi en lidt speciel en fra en, der hedder Kasp6392. Og i forhold til, hvad vi ellers har fået, der er nogle store, rigtig fancy pixel art af nogle, jeg tror ikke, der er så mange af dem med i dem, vi har valgt ud her, men der er nogle virkelig flotte, store pixel art, og der kan man sige, det her måske ikke en af dem, men jeg faldt egentlig lidt fra den her, jeg ved jeg ikke. Charme. Der er altså et eller andet charmerende over de der to gangsterfætter med guldhalskæder. Præcis. Det, er en, det kunne det her i virkeligheden have været to Arten-brødre. Kunne det sagtens. Det her, det er jo bare en, der har sat sig ned og sagt, jeg bygger sgu et eller andet. Og så har de bygget noget, og så har man lige skrevet Kalleman ovenpå. Og det synes jeg er vildt fedt. Det er jo egentlig det, som er lidt ånden i Minecraft, i stedet for, at det altid skal være 100% fancy. Ja. Og den der lille gule ting til sidst, det ligner lidt en gul kaktus med øjne. Den er altså også lidt sød. Præcis. Det gør jo ikke noget, det ikke helt ligner. Og det er jo egentlig måske lidt det, som man er faldet lidt for her. Yes. Hvad siger du, Olga? Den er sød.
Godt, du lige fik noget med der, nemlig. Olga har altså også sagt en masse om de her ting, men hun vælger jo at holde spændingen lidt ud med at vente med at sige så meget, til vi er færdige med at optage. Så er der Gaming for Danmark, som har lavet mit logo, det her CM812 skjold, som jeg nu bruger på alle mulige steder. Og man har også tilføjet en creeper. Og vi har fået nogle super flotte af de her skjolde ind, og det er ikke bare dem, som bærer rigtig meget præg af, at man har taget et billede og lavet det ind i en eller anden program, og så har man copy-pastet det ind i verden. Og det kan godt være, at nogle af jer sidder derude så og bliver lidt smule stødt, fordi måske rent faktisk har bygget det her. Og jeg ved også, at blandt andet Katrine selv har bygget et til mig på et tidspunkt. Som også, ja, da han blev 31. Lige præcis. Og det var super, super flot hendes. Det kunne sagtens have været på samme måde, så det kan godt lade sig gøre at bygge det i hånden, for jeg ved, hun kan slet ikke finde ud af at bruge de her fancy værktøjer. Så hun har skam bygget det i hånden. Så det kan sagtens lade sig gøre, og der er selvfølgelig nogle af jer, som måske bliver stødt derude, men ja, det, vi skal jo tage en anden vurdering, og jeg ved godt, at konkurrencen har været meget åben, så man har kunnet snyde, og man har også kunne blive mistænkt for at snyde, uden måske at have gjort det. Men her har man tilføjet en lille creeper også, og jeg synes bare, at det her er, det er original, altså det er hjemmelavet. Jeg skulle til at sige original, for det er det vel nok ikke, men det er hjemmelavet og flot lavet. Yeah, specielt detaljerne med bogstaverne, er der, det er de her Minecraft font, der er blevet brugt i CM. Så det er ret godt. Ja, yeah, og så alligevel ikke helt. Fordi dit CM ser i virkeligheden anderledes ud, og at det ligner lidt, at de faktisk har prøvet at lave deres egen version af det, og det kan jeg godt lide. Lige præcis. Det er jo det der med, at man laver det selv. Originalt på en eller anden måde alligevel, og så ikke helt alligevel. Og det er egentlig også det, der er til det samme med næste bruger, det er samme skjold, men han hedder så Chris Ras 6933, og også bare har lavet et skjold. Det er måske lidt mindre prangende, men igen, det bærer præg af, at det er hjemmelavet. Fordi, og det er lavet også til konkurrencen her. Det er jo ikke et, han har haft stående på serveren. Så skal det i hvert fald være en meget dedikeret fan. Så ja. Der står godt nok 500 konkurrence hernede. Men det er så, hvad det er. Skjoldet er i hvert fald i orden. Det ser jeg faktisk først nu. Er du sikker på, at der ikke står 300, og det er en fejl? Jeg synes, der står 5. Det ved jeg ikke, det er meget sløret. Ja, det er ikke godt at vide. Men i hvert fald, ja. Det er i orden. Fordi at Arton havde også skrevet 300 på hans originale... Ja, på min thumbnail til videoen stod der også 300 på et tidspunkt, og der var en masse stavefejl og sådan noget, indtil den er blevet rettet her til sidst. Ja, fordi Kasper Klæder kiggede den efter. Ja. Det er også i orden. Så har vi, det må så være den 6., der hedder Christian Superfly. Og han har lavet det her, og jeg ved faktisk ikke, hvad det skal forestille andet, end jeg kan se, der står Kalemand 812. Jeg er lidt i tvivl om det er noget frækt, eller hvad det er, det her, der er bagved, eller om det er et eller andet... Jeg slet ikke kan se, hvad er. Men ideen er stadigvæk, at det her, det er en, der har taget og tænkt, jeg bygger sgu et eller andet, jeg synes er flot til ham her, Kallemand. Og så har man lige bygget det. Og det skal have point i min bog. Men jeg kan ikke se, hvad det skal forestille, vil jeg så sige. Der er et ansigt til højre, og så er der et V, og så... Det kan også være, at det ikke er et V. Det kan være, at det er sådan noget konfetti. Ja, det kan være. Men ja, den er i hvert fald kommet igennem. Nåler, lige præcis. Så kommer der også en lidt speciel en her. Det er så for Mr. Gumbas 123, og han har valgt at skrive en masse tekst og lige bygge et skin. Og vi har... Vi kan faktisk godt lige indrømme, at vi er lidt uenige om det. Jamen, den er lidt svær, men vi har valgt at give den en smule point, fordi man rent faktisk har siddet og skrevet en masse tekst, og det er faktisk også en lille smule krævende. Ja, man kan så diskutere, hvor pænt det er skrevet osv., men igen, det bærer jo bare præg af, at det her det er hjemmelavet. Og så ja, så det er sgu egentlig fedt nok. Og skinnet er også original. Det er en, der ikke har siddet og lavet et eller andet kæmpe fancy skin, men bare har bygget en lille figur og tænkt, nu prøver vi lige at få den til at ligne så godt som muligt. Ja, og den er lidt sød. Ja. Han ser lidt skilleret ud, og det er han sikkert også i virkeligheden, så det er super flot. Lige præcis, men jeg er meget slank der, må jeg så sige. Ja, klart. Ja. I forhold til det næste billede. Så har vi en, der hedder Mr. Poke Carl. Og et meget, meget originalt billede, må jeg sige, og det er bestemt nogle point værdigt, at man har lavet noget som, altså det er jo mit skin, kan man tydeligt se, og så går ud fra det, at hans eget skin, der står til venstre, og så har man lavet en kage og nogle gaver og skrevet tillykke, og det her, det er jo super originalt, og det er jo... Og de står jo og spiser hver sin del af kagen, og Kasper, det er tydeligt at se, at Kasper, han går fra toppen og spiser noget i glasuren med de der ting på ham den anden, han spiser nede på bunden, og så kan man også se, at der mangler lidt af kagen de to steder, så det er jo super flot, og så er de også lidt tykke, som om de har spist for meget kage. Og der vil jeg rose ham, der har lavet det til at sige, at han har lavet mig mindre tyk end den anden, det er jeg rigtig glad for.
Så det, jamen jeg synes, det her er sgu originalt. Det er skide fedt. Det er ikke bare en af de der, man har taget fra nettet med et eller andet standard pixelart. Og vi har altså fået rigtig mange Mario-figurer blandt andet. Og jeg ved godt, de er flotte og så videre. Man har bare set dem så mange gange, så det er desværre ikke noget. I har bygget dem flot, men det giver altså ikke så mange point lige i den her sammenhæng at bygge en Mario-figur. Nej, så det her, det er i hvert fald super fedt lavet. Og så har vi Mr. Tomodo her, som har lavet vores tre skins. Og det var der selvfølgelig ikke nogen, der havde sagt noget om, men det skal I være meget velkommen til. Jeg laver masser med både CrafterCat og Olga nu. Og ja. Hvis der er nogen, der ikke har bemærket det, så er Olga også med i samtalen. Er det korrekt, Olga? Nej. Hun er vores stille tredje part. Og som I kan se, så er det jo Olga, der står til venstre, og byggemissen, der står til højre, og så er det mig i midten. Det ser faktisk lidt ud, som om jeg har fået skæg på mine stik. Ja, det tror jeg faktisk også, du har. Ja. Der er ikke lige taget med trimmeren den dag. Nej, okay. Så ja, men igen, altså, det her er heller ikke noget fancy, men igen er det sgu okay. Originalt, og man kan se at Olgas hoved, det er ikke bare taget direkte fra en skin, det er lidt klemt sammen. Ja, det ser ud som om det er lavet, altså man har forsøgt at få det til at ligne igen, i stedet for at man har taget vores rigtige skin og smidt en i anden maskine og fået et rigtig fedt resultat ud af det. Så det er i hvert fald også super flot lavet og skal have point for, at ja. Det er så originalt. Og så har det fået en lille smule point, fordi man har taget pigerne med. Det tror jeg, pigerne er glade for. Ja, selvfølgelig er vi det. Selvom det ikke har været krav, ved jeg godt. Så er der den sidste. Det er The Craft Videos, som har sendt mig den her. Hvor der bare står I love Kalleman 812, og så står der bare Valdemar. Så det er nok Valdemar, der har lavet det. Men stadig igen originalt. Masser af flotte farver. Lidt hippie-agtigt, fordi at, der er lige farver. Det bliver man sådan lidt glad af. Det er sådan et godt humør. Ja. Ja. Men ellers ganske fornuftigt. Mm-hmm. Så det var alle dem her. Og til jer, der nu gerne vil være med i at vælge vinderen, så skal I altså gå ind på min Facebook-side. Og der er muligvis nogle af jer, der så ikke kan komme på Facebook. Og der er også nogle af jer, der vil synes, det er jo lidt unfair, at man så ikke kan komme ind og stemme på for eksempel sit eget kreation. Men som udgangspunkt, så må det være den samme procentdel, der ikke kan stemme. Okay, det kan jeg slet ikke forklare mig ud af. Hvis der er nogen, der ikke kan stemme på Facebook, så er der jo nogle andre, der gør det for jer. Lad os sige det sådan. Så det bliver altså afgjort på Facebook af alle jer, der sidder derude, som følger mig på Facebook, som så kan gå ind og stemme. Og jeg vil lave, eller der skulle gerne nu her, når videoen kommer op, ligge et billede, hvor I kan se de her 10 kreationer, og der vil stå nogle tal ud fra hver, altså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og så vil der efterfølgende være en afstemning. Det kan godt være, at det ligger i to forskellige opslag, men jeg skal prøve at holde dem samlet. Og så vil der altså ligge en afstemning, hvor man så vælger, om det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eller 9, 10, der har vundet, og vælger der og trykker, eller man skal bare trykke på det, man gerne vil have, og man kan endda ændre det, hvis man vil det. Og så vil jeg slutte afstemningen her på torsdag. Lad os sige det. Torsdag slutter afstemningen, og så kan vi få lavet en video med at announce den endelige vinder, hvis I ikke allerede har set den på Facebook, til når weekenden kommer. Jeg ved godt, der så lige er gået 2 uger, men det håber jeg, I overlever. Så skynd jer ind på Facebook-siden, der er selvfølgelig link til den nede i beskrivelsen, og jamen ellers er der ikke andet. Og måske torsdag, vi skal måske lige sætte et klokkeslæt. Lad os bare sige, det er klokken 18 om aftenen ved spisetid. Torsdag, der slutter afstemningen. Så hvad er der, hvis man ikke har noget at stemme ind der, så tæller ens stemme altså ikke med. Og det var det alt for os nu. Skal vi sige det? Yep. Olga, Olga, du skal sige 5 ord nu. Farvel. Det tæller ikke. Det tæller ikke, nej. No. Siger du elsker dine fans eller sådan noget? Har hun nogen fans? Ja, hun, Olga, hun har sat med mange fans. Det kan godt fortælle. Hun laver også mange videoer, kan man sige. Mm. Jeg elsker alle sammen faktisk. Alle sammen, hele verden. Det er faktisk rigtig sødt, Olga. Du er fuld, du er fuld af kærlighed. Det lyder som om du er fuld af kærlighed. Du er fuld af kærlighed. Det er dejligt. Ja. Jamen, tak fordi I kiggede med, og tak fordi I gad at være med til konkurrencen. Og ja. Han burde faktisk også sige tak til os, fordi vi ville hjælpe. Og tak til de søde dommer for at være med til at hjælpe med at udvælge de her 10. Det er jeg super glad for. Tusind tak for det. Du skylder mig en tjeneste. Ja, det er i orden. Kan I have det? Tak fordi I kiggede med. Hej hej. Hej hej. Farvel. Well.